på banen, og derefter Annika Axelsson. Så har vi lige en kort besked. Vi har nemlig en rytter, der er blevet flyttet en lille smule rundt. Nummer 29 kommer til at gå som 5B, altså imellem Bjarne Mark Jensen og Sabine Korbitz Christensen. Kommer vi til at se Emilia Keringer. Sara står hernede, og Hase har 5 fejl med sig ind i finalen. Hase efter Heartbeat, han rammer som morfar opdrettet af Susanne J. Maurits.